Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her video. Klokken er 10 minutter over 8, og jeg skal ned til morgenmad. Jeg tænkte bare, at jeg ville tage med på en helt almindelig torsdag her på højskolen. Jeg var tidligt op i dag sammen med Christina og lavede yoga, og det var bare mega dejligt. Det er sådan en ny lille ting, vi begyndte at gøre. Det er virkelig, virkelig hyggeligt og en dejlig måde at starte morgen på. Og nu skal jeg ned og have noget mad. Godmorgen, Lars. Hallo. Godmorgen. Næste station. Outfit of the day. Jeg har den her cardigan på, som jeg købte, da vi var på studietur i Italien på et loppemarked. Og en sort top indenunder. Et par Levi's jeans, som jeg lige har købt for 75 kroner i en genbrug i Holbæk. Og mine New Balance running shoes. Og Frida ser skide godt ud. Elsker Birkenstocks. Hvor er bukserne fra? Sarah. Og genneren. Mm. Yay! Og nu skal vi til morgensamling. Filmer du i dag? Ja. Det var verdens korteste morgensamling i dag, og hver torsdag har vi rengøring kl. 9 om morgenen. Så jeg står lige inde i kosterskabet, fordi jeg skal gøre noget vand klar til at vaske gulvet. Og Julia er allerede i fuld gang med at støvsuge derude. Det er sgu lækkert. Kan man se, hvad den gør? Så gør man sådan her, og så kommer det op i. Oh my god! Det er så smart. Og så er det bare i med vandet. Se lige, hvor god hun er. Og Niels er også god. Lækkert. Nu er rengøringen done, og jeg sidder lige inde hos Frida om 15 minutter. Der har vi klankaffe, og det er sådan klassens time-agtigt. Man har sådan nogle grupper på højskolen med sådan 10-20 personer, 15 personer. Jeg ved ikke helt, men sådan deromkring. Og så mødes man og drikker kaffe og snakker om, hvordan det går. Og nogle gange er der nogle forskellige aktiviteter og praktiske ting, man skal snakke om. Så det er meget hyggeligt. Men jeg vil lige vise jer noget, fordi at jeg er kommet ind i sådan en mega strikkefase igen og har fået strikket helt vildt på højskolen i den her uge. Jeg har også fået nyt valgfag, der vi alle sammen, fordi at vi kommer til at skifte valgfag 3 gange på højskolen, så vi har lige haft én blok, nu har vi anden blok, og så får vi en tredje blok senere på året. Men jeg har fået ny valgfag, og jeg har fået strik og hækling, som er mega hyggeligt. Der sidder vi bare og strikker og hækler og snakker. Og så har jeg fået et løbevalgfag, og hvad var det sidste? Noget, der hedder ved og velvære, som jeg tror bliver sådan lidt yoga og gåtursagtigt, mega hyggeligt. Det har jeg ikke prøvet endnu, det er i morgen første gang. Men i tirsdags, der havde vi strik og hækling, og se lige. Det skal blive sådan en strikket t-shirt. Og jeg synes bare, den er mega cute. Jeg strikker bare med en nøgle lilla håndfarvet bomuldsgarn, en grøn bomuldsgarn og så en nøgle med restegarn, jeg har bundet sammen. Og så er det Lærke Bakkers opskrift, som hedder The Ombre T-shirt, tror jeg. Jeg har dog lavet den lidt om, fordi jeg har lige lavet en anden en af dem, hvor jeg har fulgt opskriften til punkt og prikke. Men nu prøver jeg lige at lave nogenlunde den samme, men lidt med mit eget take. Så det bliver spændende, hvornår den er færdig. I kan lige få en lille roomtour af Fridas værelse. Se lige, hvor cute her er. Med lyskæde og flotte ting på væggene. Og ABBA-plakat. Wow. Og peberfrugt, som du har malet i kæft, hvor det ligner. Ja. Yeah. Den er fucking flot. Tak. Og selvfølgelig bøger. Og hyggelig vindueskarm. Og de har ikke noget toilet på værelset, så de har en håndvask. Og så er der et skrivebord, og så bor Emilie her. Og her er der også et vindue. Jeg sidder lige og syr et flag på min taske, fordi jeg købte sådan et italiensk flag på et loppemarked, da vi var på studietur. Og jeg har ikke lige fået det syet fast endnu.
Det er ret cute. Det er sådan min rejsetaske, der er fra da jeg var i Indonesien, Thailand. Og så er der bare et dansk flag, for det synes jeg er meget cute. Og nu kommer der også til at være et italiensk flag på, så det synes jeg er ret fint. Men jeg havde lige 5 minutter mellem klankaffe og hovedfag. Og jeg har gerne vil gøre det her i et stykke tid, så nu tænkte jeg, nu kan jeg lige hurtigt gøre det. Og så skal jeg til hovedfag om 5 minutter. Så. Det er sgu da mega cute. Inden jeg smutter til team, kan jeg lige vise jer, hvad jeg har i min skoletaske. Høretelefoner til når vi laver skriveøvelser. Så har jeg en bog. Lige nu læser jeg, Hassans digtsamling, som virkelig er spændende. Jeg har læst nogle uddrag af den i gymnasiet, tror jeg, eller også har det været i folkeskolen. Og der tog jeg det ikke helt seriøst, men sådan, det er virkelig, virkelig spændende at læse nu, synes jeg. Så den har jeg i tasken til, hvis vi får lidt læsetid. Jeg ved, der også er læseklub senere efter time, så det bliver dejligt. Der tror jeg, jeg skal læse lidt. Så har jeg en vandflaske, penalhus, notesbog. Jeg har sådan en mega cute en med svampe på. Oplader, læbepomade og computer. Det er den helt gode forfattertaske. Det er lige taget. Fritte og Tore har lige taget autoriteten i dag. Så de er lærere. Vi er bange, vi vil være de bedste. Vi er unge, vi vil bare feste. Står i køen til frokost. Ja. Køen er lang. Ej, der var jeg. Ej, hvor lækkert. Lækkert. Suppe. Efter frokost havde vi fælles team, hvor hele højskolen så en dokumentar. Det er sådan lidt forskelligt, hvad vi laver torsdag eftermiddag. Nogle gange har vi noget, der hedder P-tid, hvor man bare kan bruge tid på lige det, man har lyst til. Og andre gange er der netop sådan nogle fælles timer, hvor man skal lave nogle ting sammen. Og den dokumentar, vi så i dag, var sindssygt spændende. Altså, jeg blev helt sådan meget chokeret. Så den kan jeg da i hvert fald anbefale jer, den ligger inde på DRTV. Hvis I ikke allerede har set den. Og efter dokumentarfilmen, der var der bogklub. Så jeg har lige været nede at læse en halv time, og nu skal jeg ud og løbe mig en tur. Jeg har prøvet at holde fast i de gode løbevaner her på højskolen, men de første par måneder gik det ikke mega godt. Her i marts er det gået bedre, og jeg tror, det kommer til at gå endnu bedre de næste par sådan uger og måneder, hvor at det også bliver bedre at være udenfor. I dag er det faktisk sådan lidt dårligt vejr, sådan det har regnet lidt, tror jeg, og sådan lidt gråt, men jeg skal ud alligevel. Så nu vil jeg lige klæde om, og så ud og løbe inden aftensmad. Så er jeg kommet i løbetøjet, og nu skal jeg afsted. Men jeg har helt glemt at vise jer mine fine blomster. Er det ikke bare hyggeligt? Mega forårsstemning. Og jeg synes virkelig, at min væg er blevet cute med alle de her ting, der hænger på den. Vi har faktisk også fået blomster ude på toilettet. Se nu der. Så hyggeligt. Puha, det var meget hårdt. Jeg løb næsten 9 km. Jeg er også helt rød i hovedet. Men nu er klokken 6:02, og der er aftensmad lige om lidt. Så jeg vil hoppe ned i spiseren, og så vil jeg tage et dejligt bad efter mad. Det var faktisk en lidt sjov tur, jeg løb i dag, fordi at den sådan ligner lidt et 8-tal. Køkkenet forkæler os i dag med smørbrød. Så det er en kartoffelmad og en æggemad, og så en vegansk leverpostejsmad. Så lækkert. Nu er jeg done med mit bad, og nu skal jeg over til Frida og holde sleepover. Vi har begge to været lidt trætte i den her uge, så vi har aftalt bare at lægge os over på hendes værelse, se noget fjernsyn, spise nogle snacks og bare hygge os hele aften, og så måske gå tidligt i seng. Så det bliver virkelig dejligt. Nu er der movie night. Vi skal se Queen's Gambit. Og vi har blandt selv slik. Og Cola Zero. Og chokoladekiks. Tore kommer med aftente til os. Og boller. Mm. Spread. Lækkert. Må vi se, hvordan den ser ud. Mm. Jeg
den du er ikke helt jævn smuttet. Så det er så lækkert ud. Ej, så sund. Ej. Det er nu dagen efter. Jeg havde mega hyggelig sleepover inde ved Frida i går. Jeg tænkte, at vi ville runde videoen af, men inden det, så har jeg lige fået en pakke, som jeg tænkte, at vi kunne unboxe. Fordi det har faktisk lidt noget med skolen at gøre. Jeg har nemlig købt en bog, og jeg er meget spændt på at se den. Ej, hvor er den flot. Så ser den sådan her ud bagpå. Det er en digtsamling, som hedder Honeymoon, som er af en forfatter, som hedder Sebastian Nathan, som vi får som gæstelærer her på skolen, så det glæder mig mega meget til. Jeg har læst hans anden digtsamling, som næsten lige er kommet ud, som hedder Engle, og den var mega god. Og nu vil jeg læse den her, som er hans debut. Ej, se lige. Wow. Så den vil jeg bare gerne lige nu at læse, inden han kommer, fordi at jeg synes, det er mega sejt. Så den glæder jeg mig til at læse. Og så glæder jeg mig helt vildt meget til, at han kommer og skal være vores lærer for en dag. Men tusind tak, fordi I har set med i den her video. Jeg håber, at I synes, det har været mega hyggeligt at se med. Hvis I har andre forslag til videoer, jeg skal lave her på højskolen, må I mega gerne skrive ned i kommentaren. Og ellers så håber jeg bare, at I har det mega godt. Og så ses vi forhåbentlig meget snart igen. Hej hej!